Alors, vi udvalg mor. Viggo, hvor er du? Kan du høre, hvad det er? Det er Viggos. Det er vores melodi. Nå, ja. Kom så, mor. Så skal vi vise dem. Det går til. Og de gamle glas. Jeg blev væltet af herre Fuskjørn Hansen i en tango. Det drejer sig nemlig om et konsortium. Nu kan de tænke over det, ikke? Her er noget stort. Du må da også have hørt det, Viggo. Er der var nogen, der skød? Ja, hold nu lige kæft, Mus. Altså, det må også være en chance for dem. Ja, lad os tale om det i branden på mandag. Jamen. Måske skulle vi have snitterne nu. Ja. Vi er fuldtallige. Ja. Er hun ikke dejlig? Lige hentet hjem fra Paris. Ja, lige så dejlig som min mus. Ja. Vi to, vi skulle være heldige. Ja. Nå, husk lov her, jeg nær sagt. For hvad, svigermor? Er det ikke hjemme bag, efter det med hønen? Nu gider jeg ikke høre mere om den høne. Ah, den var måske en lille smule sej, men Iben skal nok komme efter det. Hvorfor beholdt du ikke fru Olsen? Gemytternes uoverensstemmelse. Ah, Iben og fru Olsen kunne ikke rigtig finde hinanden. Fine, jeg nærmest faldt over hende hele tiden. Hun følte sig personligt ansvarlig for, at kredsen overlevede. Hvad? Han havde giftet sig med mig. Ah, det var sludder, Iben. Fru Olsen havde måske sine egne systemer, som ikke lige netop var Ibens, hvis jeg må sige på den måde. Hvad fanden lærte du egentlig på det der vingods? Nej, det kunne du lige at vide, din gamle forbryder. Iben er altid hver sin fars pige. Hun skal nok blive en god husmor. Nå, det tror du. Ja, og med før, så når der kommer småfolk. Ikke, Christen? Hold op, mor. Det er der kvindens bestemmelse. Ikke min, der er så meget andet, jeg hellere vil. Hvad siger du, Christen? Vi har tiden for os. Ja. Hold så kæft med det der, Mose. Kan I ikke sende jer lidt derhen? Hvorfor er det, Viggo? Jeg har noget, jeg skal tale med Christen om. Vil du ryge? Nej, nej. Så kan du fortælle Iben, hvor længe man koger en høne. Det er om mine aktier i Korsbæk Bank. Ja, så? Jeg vil have med halvdelen. Nå, det er da ellers meget gode papirer. Ja, men det er ikke så sjovt som dengang. Jeg vil have pengene ud af arbejde. Du vil måske købe aktier i Omegnsbanken, eller? Nej, du har noget andet under opsejling. Jeg har tilbudt Varnæs-aktierne til den kurs, jeg gav ham. 20% overnotering? Hjem til familie med dem igen. Han har til gengæld noget, jeg kan bruge. Ja, og hvad så det? Den store grund bag privaten på Algaden. Haven? Han har over 1 tønde land ud mod St. Josefsgade. Der, hvor der skal anlægges hovedvej. Og der er vi nogle stykker, der vil ligge i et garageanlæg med bilhandel. Det bliver fremtid. Det var jeg denne her. Nå, for sat! Er du meget på det her, Christen? Ikke så tit mere. Du, så hvis du og din bror har lyst til at være med? Ja, jeg skal nævne det. Hvorfor har du aldrig købt sådan et, Viggo? Ja, enhver kan sgu høre, hvorfor, Muse. Det lyder rejsesfuldt. Det har du overhovedet ingen forstand på. Du er nemlig ikke musikalsk.